Jeg skal af lige her. Hej Somus. Hej Diana. Jeg var i byen med en pige i går, men hun mistede sin telefon, og jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan den ser ud. Ved du, hvis telefon det her? Lad mig lige se den. Jo, jeg tror faktisk, at det er mine 2 veninder længere nede ad vejen. Du ved, søskende. Jeg tror godt, det kunne være deres. Ja, okay, tak. Selv tak. Vi ses. Hej. Hej Somus. Hej Somus. Kan I lige hjælpe mig med noget? Jo, selvfølgelig. Kom indenfor. På vej hjem fra byen i går, så splittede jeg en taxa med en pige, og hun tabte sin telefon, og jeg vil rigtig gerne finde hende. Er det en af jeres telefoner? Jo, det var mig. Det kan jeg godt huske. Vil du så ikke lige låse den op? Nej, Dagmar, det var da ikke dig. Det var da mig, Dagmar. Ja, okay, det var så nok ikke jer. Sus, er du sikker på, at det ikke er en af os? Nej, jeg var forsvind. Det er hende. Nej, Sus, det er altså ikke hende. Så nu må du stoppe. Det er en af os. Flyt jer. Vent. Er det her din telefon? Ja. Siden i går har jeg bare lyst til at gøre det her.